Så nogen mig. Okay, nu skal begynde jeg sammen igen. Hvorfor vil du ikke være kærester med mig? Du er bare ikke rigtig min type. Jeg har ikke mødt den rigtige og sådan noget. Jeg har altid elsket dig, lige siden jeg så dig. Kom. Nu må jeg kysse dig. Han vil sige noget. Ja, der er han væk. Nu må jeg lige komme op, Barsa. Sofia! Hvad er det? Du er virkelig lidt anspændt. Altså, søsters min hak, Rasmus' stykker. Hvad? Jeg bliver til at komme over og se det. Det er nok, når du drømte. Kom, nu går vi. Kom, jeg snart kommer over og se. Okay. Jeg tror, det er bedre, hvis vi bare går en tur i skoven og holder picnic. Du er virkelig lidt anspændt. Okay, så gør vi det, men det var da altså virkelig. Måske bare en drøm. Okay. Jeg skal nok køre. Okay, tak. Ja, jeg får det nok meget bedre, når jeg kommer ud i skoven. Ja, det gør du. Hey, hvad er det? Hvad for noget? Det der. Ja, hvad er det? Det er Jasmins taske. Hvad laver den herude? Det ved jeg ikke.